Siden 1985, hvor der med et flertal på 79 stemmer i Folketinget blev stemt nej til brug af kernekraft i Danmark, har emnet næsten ikke været oppe igen. Men hvordan ser fremtiden for atomkraft i Danmark egentlig ud? Og er det overhovedet så farlig en energikilde, som alle går og tror? Før vi svarer på vores problemstilling, vil vi først forklare, hvad kernekraft egentlig er, og ikke mindst, hvordan det fungerer. Processen, der bruges til at smelte et stof, kaldes fission. Det går ud på at dele et atom og udnytte den varme, man får ud af det. Man har f.eks. uran inde i nogle stave, der befinder sig inde i en reaktor med vand. Man skyder en neutron igennem disse uranatomer. På den måde spalter man atomet i et vist antal. Hvis uranatomet deler sig i f.eks. 2, bliver der 4 nye neutroner ud, og derved skaber en kædereaktion. Denne proces skaber meget høj varme på næsten ingen tid og må kontrolleres for at undgå f.eks. nedsmeltning. På atomkraftværker stopper med denne kædereaktion ved hjælp af kontrolstav, der opfanger neutronerne. Den mest almindelige slags reaktor kaldes en boiling water reactor, altså en kogende vandreaktor. Den fungerer således, at der bliver suget vand ind i en kondensator, typisk fra havet af. Vandet bliver så pumpet videre hen i reaktortanken, hvor selve fissionen finder sted. På grund af de meget høje temperaturer bliver vandet lavet om til damp, som så suges ind i en turbine, hvor til en elgenerator er påført. Det er altså ikke selve fissionsprocessen, der laver el, men derimod vanddampen, som den skaber. Dampen fra turbinen bliver så lavet til vand igen i kondensatoren og pumpes tilbage i havet. Vi har snakket med Erik Nonby, som er seniorforsker på Nationallaboratoriet for Bæredygtig Energi i Risø. Hans holdning til atomkraft er meget positiv. Jeg synes, man skal bruge atomkraft, ligesom man bruger vindkraft og solkraft. Min mening skal man tage på alle de muligheder, man har. Skal vi have et kernekraftværk her i Danmark? Jeg ved ikke, om vi specielt skulle gøre det i Danmark. Vi er et lille land, og vi har meget vindkraft, men altså de store lande, som også har atomkraft, de er i færd med at udbygge det, fordi man skal jo gøre et eller andet for at reducere udslippet af CO2. Vi har også talt med Ian Berden, som er lektor på Københavns Universitet. Hans mening lyder: Altså, jeg har svært at sige, hvordan vi kan fortsætte med den uhæmmede energiforbrug, vi har i dag. Hvordan vi kan beholde det der utroligt høje livsstandard, vi har, uden at vi begynder at bruge kernekraft også. Så hvad mener eksperterne da, at fordelen ved atomkraft er? Altså, en stor fordel ved atomkraft, det er jo for eksempel, at vi får ikke produceret noget CO2, for at ikke nogen drivhusgasser ud. Altså de affaldsstoffer, det bliver produceret, er ikke så direkte skadelige, både for mennesker, miljø og klima, som det er med kulkraftværker. Men det er problemer forbundet med kernekraftværker. Altså det er potentialet for et meget farligt ulykke er stort. Jeg tror, at hvis man bare regner ud, hvor mange er døde af kernekraft kontra kulkraftværker, at det er langt større problemer med kul. Vi ser dem bare ikke, fordi at det er noget, vi har haft i et par hundrede år. Selv hvis man inkluderer Tjernobyl og det utroligt slemt katastrofe, der sker i Japan nu. Det er kun de allerfærreste mennesker, der ikke kender til tragedien, der skete på kernekraftværket i Tjernobyl i 1986. Ulykken skete, da man ved en rutinemæssig lukning af en af reaktorerne ville lave et eksperiment, hvilket var grunden til, at flere vitale sikkerhedsfunktioner bevidst blev frakoblet. På grund af dette steg reaktoreffekten kort efter fra 200 MW til 350.000 MW på få sekunder, men nåede ikke engang at prøve at standse kædereaktionen via kontrolstikkerne, for det var allerede for sent. Reaktoren eksploderede, og radioaktiviteten fossede ud. Tusindvis af mennesker blev alvorligt syge eller dræbt af strålingen. Dem, der overlevede, fødte i generationer vandskabte børn med forhøjede chancer for at få kræft. Ulykken har i lang tid været den værste i kernekraftens historie. Før den 11. marts i år, hvor kraftværket Fukushimas reaktor i Japan nedsmeltede, efter at landet først var blevet ramt af adskillige jordskælv. Derefter en tsunami. Man kan sige, at det sker i Japan nu. Det er ikke det store fare for et 9,1 jordskælv i Danmark, men det er den slags, man skal tage højde for. Og hvis man kan det, og det hele bliver bygget ordentligt, og
at leve og passe ordentligt på, så er det ikke, de risici er ikke så store. Og jeg tror politisk, det vil være meget svært. Altså jeg tror, det er en stor modvilje mod atomkraft. Mest bygget på uvidenhed. Altså folk ved ikke, hvad det er. Og derfor er det meget farligt, fordi det er et eller andet sådan mærkeligt noget, man kan ikke rigtig sige eller forstå. Og skal vi nu tro på de eksperter, der siger, at det er okay, til trods for, hvad der er sket i Japan og andre steder. Altså, så jeg tror politisk, det vil være meget svært. Ellers kunne det er ikke noget praktisk i vejen. Det er mere et politisk spørgsmål. Vi var enige i, at det er et politisk spørgsmål, og interviewede derfor Maria Gjerding, som er miljømedarbejder hos Enhedslisten, om sagen. Som jeg siger, i det danske folketing, der er alle partier jo stort set, undtagen Liberal Alliance, imod atomkraft. Så der tegner sig et helt klart politisk billede af, at atomkraft er ikke noget, vi vil have. Hvordan har holdningerne ændret sig efter katastrofen i Japan? Hvis vi starter på den parlamentariske situation, så Liberal Alliance er gået fra at være klart for, til at være sådan lidt måske på et tidspunkt, eller vi må lige se det an. Så der kan man sige, at det eneste positive parti står nu pludselig er lidt tvivlende. I befolkningen, der tror jeg måske, at der er kommet endnu stærkere skepsis. Jeg tror, at fremtiden for atomkraft i Danmark er ikke eksisterende. Altså, jeg kan slet ikke forestille mig en situation, hvor vi vil overveje at satse på atomkraft. Altså, Okay, så ifølge Maria Gjerding er det danske folk skeptiske over for kernekraft. Vi har spurgt 55 mennesker fra Hovedbanegården omkring deres holdning til kernekraft, og her er de svar, som vi fik. Da vi spurgte dem, hvad deres holdning til kernekraft generelt var, svarede ca. 20%, at de gik ind for kernekraft. Ca. 71% svarede, at de ikke gik ind for kernekraft, og ca. 9% svarede, at de vidste ikke. Da vi spurgte dem, om de synes, vi burde have kernekraft i Danmark, svarede ca. 20% ja, og ca. 80% svarede nej. Og da vi spurgte dem, om de tror, at Danmark i fremtiden vil bruge kernekraft, svarede ca. 33% ja, 56% svarede nej, og 11% svarede ved ikke. Vi ser, at i omstillingen til en CO2-fri energiforsyning, så er det nogle helt andre teknologier, vi skal satse på. Vind og bølger og sol. Så atomkraft er for os overhovedet ikke inde i billedet.